Vi har lavet en udstilling om grønnemoseværkstedernes set fra medarbejdsperspektiv. Jeg synes, vi kan prøve at komme ud og kigge på den. Og der er en hel masse plancher, som du kan se. Og vi har en lille intro herover. Og vi har lavet den sådan til for at se, hvordan det udviklingen er sket. Fordi at 2019, der er der 40 års jubilæum. Men prøv at kigge ned.